så kan man også se, at den ligner ikke rigtig sig selv. Der var lige trin. Den ligner ikke rigtig sig selv. Der er fyldt med mennesker. Det plejer det vel forhåbentlig at være. Og der er lamper overalt. Lamper. Og så hernede står der en masse mennesker og arbejder rigtig hårdt. Og det hele, det er dikteret af Jens Damsager. Han dukker os lige nu. Det er sikkert, fordi jeg filmer. Sådan der var ham i den grønne trøje. Det er Jens. Han bestemmer. Okay. Det er den der helt derhen. En træeren. Det er den der du har slåsset med. Hvor mange højtalere kommer der, Kasper? Hvor mange højtalere kommer der? Jamen, 2 hernede, hvor du står nu, og så har vi indtil videre 4 bånd med og 2 horntopper med. Og så må vi så se, om vi vælger at tage 2 bånd ekstra med, så vi har 6 bånd med. Men det ved vi ikke nu, før vi ligesom kan teste ordentligt af og se, hvordan lydniveauet er, ikke også? Er det flere end sidst? Ja, det må man sige. Okay, så er der Jens her, han bestemmer det hele. Jeg tør ikke rigtig gå så tæt på ham, fordi han kan godt være lidt sur nogle gange. Jeg kan være farlig. Ja, se der kan I selv se. For satan, Eskild ser godt ud med en moppe i hånden. Det vil du gøre noget oftere, det der. Det er fedt. Jonas er nok ham, der arbejder allerhårdest hernede på musicalen i opsætningen. Ja. Lige i øjeblikket, der laver han det, som man i fagsproget kalder, og det er nok noget af det hårdeste, det man i fagsproget kalder en hvilepause. Er det ikke hårdt? 100%. Jeg vil ikke være dig lige nu. Det er sådan, at når Kasper stiller lyd op, så sætter han altid noget junglemusik på, for ligesom at prøve det. Og det er kun ham, der synes, det lyder godt. Men det er bare Kasper. Og så er vi rykket ovenpå, og jeg kan lige prøve at give et eksempel på, hvor vild lysopsætningen er. Her er der en lampe. Det er meget større end mit hoved, men det skal så heller ikke så meget til. Må jeg ikke prøve at holde tegningen af lyset? Jo. Den her, den er nok. Må jeg røre? Helst ikke. Må jeg ikke røre? Jo. Vil du slippe hjørnet? Ja. Sådan her, mine damer her, ser tegningen, den originale tegning af lyset, som lysmand Jens altså har brugt flere år på at sidde og snegrere den her. Det er altså noget, han har lagt detaljer i. Og sådan her kommer jeg til. Næsten alle her på musicalen arbejder sindssygt hårdt. Også mig, inklusiv. Altså, det kan godt være, at jeg sidder og tænker, ham der Daniel, han laver sikkert ikke noget. Men det gør jeg. Jeg drikker både vand og ser på de andre arbejde. Det er for mig specielt hårdt. Så kan det også godt være, at jeg lige tager en kop kakao, så jeg lige har lyst til det. Den her lampe af alle lamperne, jeg ved ikke, hvor mange 100 lamper der er med i musicalen, så er det her altså min yndlings. Jeg kan lige prøve at filme den udefra. Sådan her ser den her lampe altså ud. Det er min yndlingslampe, fordi den er så lille. Alle de andre lamper, de ser sådan nogenlunde sådan her ud. Der er større end mit hoved, som vi så tidligere. Og så er der den her lampe. Jeg ved ikke rigtig, hvad for en funktion den har. Om den bare skulle være med for ligesom at se sød ud. Men bare så jeg ved det. Prøv lige at se ham der. Han ser godt nok sjov ud. William, må jeg godt lige spørge dig om ting? Ja. Det er op, ikke? Mellem de der kæmpe lamper deroppe, der hænger der en meget lille lampe ved siden af. Hvorfor gør det det? Meget lille. Den er sindssygt lille i forhold til de andre. Den er helt dernede? Ja. Fordi der har åbenbart brug for den. Har den overhovedet en funktion? Ja. Der skal være en scene derovre, skal vi tænke på. Jamen, det er den eneste lille lampe, der er overalt. Ja. Er det ikke lidt mærkeligt? Der er også små lamper der. Nej, jamen, den er mindst. Sådan en Fætter B er disco-kugle lampe, der hænger derovre. Ja, så blev William sur. Det må jeg ikke sige. Nu går han. Prøv at se her igen. Så det er altid Jens Lysmand, der er festens midtpunkt. Bare fordi han har magten, så skal alle bare hen og tale med ham. Ja, fedteri. Jeg kan lige prøve at vise, hvad jeg har fundet her. Det er, jeg ved det ikke helt. Jeg ved ikke, om den overhovedet har en funktion hernede. Sådan en kæmpe stor opsætning som det her. Altså kæmpe lamper og sådan noget. Og så finder jeg sådan en meget lille ting. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad den kan. Kom med et bud på den. Jeg ved det ikke. Og man kan bare se her, der er en hel kasse med den. Jeg håber ikke, det skal bruges til noget, fordi det ser godt nok mærkeligt ud. Jeg tror noget... Men den er god at stå på. Det er den sgu. Men man kan også gå på den. Det føles rigtig, rigtig godt. Det er den her bil, mine damer her. Selveste instruktøren Gunhild Bredvad kører i. Den må man helst ikke komme for tæt på, fordi jeg ved, der ligger snigeskytter og holder øje med mig. Jeg kommer til at røre bilen, så
Ja, gæt selv. Man skal faktisk også lige passe på, fordi at hendes livvagter har været ude og lægge miner rundt om bilen. Så hvis det nu var, at man kom for tæt på bilen, så siger jeg altså bang. Og det er en bil med magt. En Fiat Punto. Ja, det er Gunhild, der er så fin at køre en Fiat.